Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Nu er det ved at være udklædningstid, så vi skal have lavet et kostyme. Og i dag står den på Humlebi i noget dejligt, frækt, gul og sort stribet plysstof. Den model, jeg har valgt, er faktisk sådan en hættetrøje. Det er Onions mønster, den der hedder 20044. Her er også et par leggings, som passer ind i kostymet. Jeg har tegnet den op i en størrelse 3-4 år, for jeg synes bare sådan en bitte en vil være ultra sød som humlebi. Forstyk og bagstyk er klippet i pelsstoffet. Ærmer og ribkanter er klippet i sort bomuldsjersey. Når man skal klippe i sådan noget pelsstof, så er der faktisk en smart måde at klippe, og det vil jeg vise jer her. Man tager sin mønsterdel og lægger på. Man kan også bruge sin knappenål, hvis det er sådan nogen, man har. Men det, der er vigtigt, det er, at vrangen vender opad. Og når jeg så skal klippe her med en centimeter søm, så bruger jeg faktisk kun spidsen af saksen. Og så presser jeg spidsen af saksen op under bunden. Og det vil sige, så jeg ikke klipper hårene over. Så jeg lader simpelthen saksen glide igennem. Og med spidsen af saksen helt op mod den strikkede bund her. Og når jeg så skiller det ad, så har jeg ikke klippet hårene over. Og på den måde, så undgår man noget svineri. Vi bliver ikke fri for det. Men til gengæld får man også nogle flottere sammensyninger, fordi hårene ikke er sådan afstumpet. Så simpelthen vrangen opad og pres spidsen af saksen op mod bunden af stoffet. Sådan her. Og se, der er slet ikke noget svineri her på bordet. Det var lige et lille fif til, hvordan jeg klippede for- og bagstykke. Så skal vi have syet delene sammen, og det første jeg gør, det er at sy raglandsømmene. Dem er der 4 af. Og det vil sige, at vi skal sy pels sammen med bomuldsjersey. Der er en markering her for forærmet, og den har jeg også her på forstykket. Så dem starter jeg med, så jeg er sikker på, at jeg får ærmerne og forstykkerne sat rigtigt sammen. Så hak på hak her samler jeg sømmen. Der er to vidt forskellige materialer, der skal syes sammen. Så det er lige godt at sætte nogle klemmer i, så vi har styr på det. Sådan der. Så lægger vi stoffet her. Nu har jeg valgt en overlocker, men det kan lige så vel være på en symaskine, man syr sammen med lige ud og syr en zigzag bagefter. Men ind under trykfoden her, sådan der. Differentialen, hvis man har sådan en på sin overlocker, skal sådan rimelig højt op. Det er ret elastisk stof. Og stænglængden har jeg sat op på 4. Den skal komme godt fremad. Og så fejer jeg ligesom pelsen ind i stoffet, når jeg syr de to lag sammen. Klemmerne her holder sammen på mit stof, og jeg er sikker på, at jeg ikke kommer til at sy i den. De fylder noget mere end knappenålen gør. Så har jeg syet min søm sammen her i raglanærmet. Og når vi åbner op, så ser det lidt forfærdeligt ud, men det skal vi nok få væk til sidst, al vores fnuller her. Så skal vi have den anden side ærmet på samme måde. Og jeg synes, det er nemmest at køre med pelsen øverst og bomuldsjerseyen nedad. Det er ligesom pelsen, vi mest skal have styr på her. Nu har jeg ikke brugt klemmerne, men jeg har jo altså også haft det her i fingrene i rigtig mange år. Så det er altså en stor hjælp at holde styr på lagen ved at bruge de små klemmer. Så har vi en halv bluse. Vi har et forstykke med ærmerne sygt på. Og så skal vi have ryggen sygt på. På de bagerste raglandsømme. Så
og det er denne her søm. Så de her to ærmesømme bliver syet på samme måde som på forstykket. Så er alle fire sømme syet i raglanden, og nu har vi faktisk noget, der ligner en bluse. Så synes jeg, at den her lille bi, den skal have nogle vinger. Og de vinger, dem har jeg klippet af tyl. Og det er ved at få dem lavet nu, så de er til at sy på dragten, inden den bliver syet rundt og syet sammen. Jeg har klippet 75 cm tyl, og jeg har klippet det i en meters bredde. Og det folder jeg. Sådan her, så jeg får enderne ind og mødes på midten. Sådan her. Og så skal vi lige over have fat i symaskinen, og så skal vi have syet en rynketråd hernede igennem. Så det ligger altså i dobbelt lag, 75 cm på den led, og det er en hel meter i bredden, og det har jeg foldet ind, så det mødes på midten. Her ved symaskinen har jeg valgt en ligeud syning, og når man skal lave rynketråd, så skal vi have den helt op på den længste stængelængde. 4,5 mm, så har vi muligheden for at rynke i undertråden. Så det er altså ikke noget med elastiktråd og noget, det er symaskinens egen syning, jeg bruger til at rynke med. Jeg har et lille overlap her, og her syr vi rynketråden ned igennem. Sørg for, når du starter, at du har en god lang tråd, både over- og undertråd, og så er det vigtigt ikke at hæfte, for vi skal kunne trække i tråden, så den kommer til at rynke. Og så simpelthen hele vejen herned igennem syr vi med rynketråden. Det er jo noget lidt livligt noget, det her tyl. Men der er ikke noget, der travler eller noget. Så jeg har altså tre lag at sy igennem her. Det lille overlap med de to, jeg har foldet ind, og så bunden. På denne her maskine er det så praktisk, jeg kan sætte farten op og ned. Og det er rart, hvis man synes, man har noget, der er svært at styre, at man lige har muligheden for at sætte hastigheden ned, så ikke maskinen stikker af for en. Og nu kommer jeg herned mod enden, og så skal jeg igen lade være med at hæfte. Så jeg stopper bare min søm lige her. Sådan. Og så trækker jeg også igen en god lang tråd ud her. Sådan der. Så nu er det foldet sammen hele vejen herned igennem midten, og så trækker jeg lidt i undertråden, lidt fra hver ende. Det er vigtigt at gøre det fra hver ende. Og så får vi rynkerne herned igennem. Og man kan sådan skubbe rynkerne hele vejen ned igennem. Sådan her fra den side, og så tager jeg resten fra den anden side. Lige have fat i undertråden. Og jeg skal simpelthen bare have den rynket helt tæt sammen, ind så den fylder så lidt som muligt. Sådan noget i den retning her. Her har vi ryggen af vores bluse, og nu har jeg trukket min rynketråd så meget sammen som muligt. Og for at få den helt lille herinde i midten, så bruger jeg mine trådender til ligesom at sno det sammen. Så jeg får den så lille som muligt her. Lige et par gange omkring. Så den bliver så lille herinde i midten som overhovedet muligt. Og man kan godt lige binde en knude for lige at få lidt mere styr på det. Tyllen, det er jo sådan noget genstridigt noget af det. Vil gerne selv bestemme. Sådan her. Så skal vi have placeret vores vinger her på ryggen.
Og for at de ikke sådan tilter helt ned på bagdelen, så skal man sådan lige 5 cm højere op, end hvor ærmet går til. Der skal vingerne syes på. Og så sætter vi lige en knappenål ned igennem det hele. Sådan der. Så har vi vingerne på plads. Så skal vi lige have kørt en lille zigzag herhenover, så vi får fæstnet vingerne. Så kommer vi herom på vingen, og så skal jeg simpelthen bare køre en tur her hen over alt det her tyl. Og det virker lidt tykt, men det skubber til at komme igennem. Fordi det er jo sådan nogle luftige huller, sådan noget tyl. Sådan der, og det er også bare lige for at få det fæstnet. Så har jeg kørt en tæt zigzag frem og tilbage her hen over midten over alle rynkerne. Og så skal vi have vingerne ud af maskinen her. Så er vingerne fæstnet her på midten. Og hvis man har lyst, så kan man jo klippe noget ud her, om de skal være takket eller runde, eller det kan man jo simpelthen klippe til nu, når man har fasongen her på vingerne. Så har vi nu en bluse, forstykke og ærmer og ryg med vinger på. Og nu vil jeg lige starte med at sy manchetterne på ærmerne her, inden vi syr blusen sammen. Og vi skal også have en halsrib på. Så vi starter med manchetterne. Ribberne skal sidde her tværs hen over. Og i sådan en lille barnehånd, der kan det godt blive ret snævert at køre rundt omkring ribben. Så jeg syr den simpelthen på, inden at vi lukker ærme sidesøm. Så jeg har ærmet nederst og ribkanten her øverst. Og så har jeg markeret halvvejen af min ribkant, og jeg har markeret halvvejen af mit ærme. Og de to punkter holder jeg så på hinanden, og så strækker jeg ud. Og det igen kan sagtens lade sig gøre at sy på en symaskine også. Det behøver ikke at være på en overlocker. Så samler jeg mine kanter herude i siden og strækker ud. Så fik jeg ribben syet på med de fine rynker her, og der er lige et ærme mere. Sådan der, lige ind, så maskinen får fat. Og så tager jeg hak på hak og strækker ud. Så blev det andet ærme rynket fint på. Her har jeg den lille halskant, som skal syes på som en rib i halsen. Og den skal jeg lige syet på ret mod ret. Sådan noget jersey, der kan man nogle gange godt komme i tvivl, hvad er ret og hvad er vrang. Det kan være svært at se, hvor vrangmaskerne er. Men et lille fif er, at den vej stoffet ruller, det er som regel ind på ret siden. Så altså den her ruller den vej ind, og det vil sige, at jeg har retten her. Så jeg skal lige lægge den ret mod ret, sådan der. Og så syr jeg den lille søm, som skal være midt bag. Og på denne her rib har jeg også forberedt at have et lille hak. Sådan en lille 5 mm hak. Og det har jeg også midt for og midt bag på min forstykke og mit bagstykke. Så jeg folder ribben dobbelt, sådan her. Og så skal jeg lægge den lidt uden på blusen her.
sådan her. Altså put blusen ind i ribkanten. Ellers så kan man ikke komme til at køre hele vejen rundt om halskanten. Og jeg starter midt bag. Og jeg skal lige slås med et par vinger her samtidig med. Men hak og sammensyning skal ligge over for hinanden. Og så kører jeg rundt og får mit hak til at passe om midt for. Så nu er der tre lag. Der er blusen, og så er der to lag i ribkanten. Og så følger man turen rundt her. Her kan det også være en fordel for mange at sætte de små klips i og markere med fjerdedel, så man har styr og overblik på det hele. Og der var det lille hak her. Og hakket i blusen. Og så når vi om til, hvor vi startede. Og jeg laver et lille overlap. Og kører lige et par centimeter henover der, hvor vi startede. Og så kører jeg ud. Så fik vi rib på. Oppe i halsen. Sådan der. Så skal vi have syet ærme og sidesømmene sammen. Det vil sige, at jeg lægger blusen ret mod ret. Sådan her. Og så skal vi have syet sømmen hernede fra bunden og ud til ærmerne. Og jeg starter i pelsen her. Og det kilder lige lidt i næsen, det her fnuller hen over pelsen, og så kører jeg ud i ærmerne her. Og jeg kommer herned mod min ribkant, så vender jeg lige sømmerummene op i ærmet. Og så kører jeg til min nål er lige ud over kanten af de to stoflag her. Godt lige bruge håndhjulet til hjælp, så kommer jeg lige ud over med nålene, løfter trykfoden, trækker bagud og vender, og lægger stoffet ind igen, sænker trykfoden. Hvis min tråd er blevet for lang, så trækker jeg lige min gribertråd her, og så kører vi lige en lille smule tilbage, et par centimeter tilbage. På den måde så har jeg sikret sømmen hernede i bunden, at den ikke render op. Og så har vi et fint bitte lille ærme her. En sidesøm mere. Det er lige en bluse. Og så skal vi lige have den vendt om og se, hvordan det ser ud. Jamen da, det er da ved at ligne en lækker blød rumbas med vinger på bagsiden. For lige at give den der brumbasse volume, så sætter vi en ribkant på forneden, der sådan ligesom strammer den ind. Og den er klippet her, og den er faktisk ret stram for at give den der ballon-effekt. Så først syr jeg ribben sammen her, og så skal vi have den rundt om blusen forneden. Ribkanten her forneden har jeg syet på samme måde som i halskanten. Brugt mine markeringer midt for og midt bag og ved sidesømmene. Og så kørt hele vejen rundt. Og den er faktisk noget nemmere at sy på, fordi det ikke er så lille et stykke. Og jeg gør det samme med lige at lave overlap. Sådan her. Og så har vi en rumbassedragt her. Nu har vi så lidt et lille svineri efter alle de her hår, kan I se her på. Og nu skal I få et trick til, hvordan vi tager dem væk.
Så er det et rigtig godt stykke tape. Det tager simpelthen lige alle de her løse hår, der vil komme, når man arbejder i sådan noget pelsstof. Så lige dug det med tapen, så forsvinder hårene med det samme. Så nu kan I se, at den står fint skarp igen. Sådan der. Så det er til at få det til at se flot ud igen. Så fik jeg barnet klædt på. Det her er et af de nemme børn, der har med at gøre. Og jeg synes faktisk, den er blevet rigtig sød. Blød og lækker. Det tror jeg, ungerne kan lide. Og så er det stadigvæk bomuldsjersey her i ærmerne og bomuldsgamasjer. Så det er også noget, der er til at holde ud at have på. Og så lige nogle fine vinger, som jeg er sikker på, ungerne vil synes er sjovt. Så rigtig god fornøjelse med syprojektet.